Pottetræning? Med bleer eller underbukser? Han føler sig voksen i underbukser, men uheld kan skade hans selvtillid. Bleer er sikre, men nu vil han jo helst gå uden. Her er løsningen. Nye Pampers Trainers. En ny idé inden for oplæringsbukser. De er absorberende og hjælper til at beskytte mod uheld. Men de ser ud og føles næsten som rigtige underbukser. Han kan endda trække dem op og ned og op igen. Nye Pampers Trainers. For gladere og mere tryg pottetræning. Smarte Per. Marjorie, I think perhaps we ought to change the car. Mortimer, my dear, at least we still have one privilege. After 8. Blød, cremet mint, svøbt i fin mørk chokolade. Skal det virkelig tage så lang tid at lave en ost? En kløverost tager den tid, en kløverost skal tage. Klovborg og Kirkeby. Nyd dem langsomt. Cafélivets glæder hjemme hos dig selv med den blide café au lait, den heftige espresso og dejligt skummende cappuccino. Anbefalede breve, en nyhed fra Gevalia. Nu kommer Bamseline med et helt nyt skyllemiddel, som gør alt dit tøj blødt og friskt, og som også skåner din hud. Ny Bamseline, blid og blød, er mild, ren og hvid med mild parfume. Blandt andet derfor er den blid, selv mod sart hud. Ny Bamseline. Blid og blød. Det, jeg glæder mig mest til, det er at få en rigtig hyggelig have. Jeg er træt af havearbejde. I stedet, hvor jeg kan gå og dyrke radiser. Ja, mens jeg går og slår græs. I 25 år har jeg slået græs. Det, jeg glæder mig mest til, det er at få noget mere plads. Et arbejdsværelse. Vi har alt for meget plads, efter børnene er flyttet hjemmefra. Tænk at sidde ude i sin egen have og grille. Ja, og jeg går og klipper hæk. Og så er jeg på øvrigt også træt af at klippe væk. Hvad er det, der er så specielt ved Toblerone? Er det honningen? Er det mandlerne? Er det bjergene af lækker chokolade? Måske er det størrelsen? Eller sprødheden? Eller blødheden? Måske er det bare den rene fornøjelse. Toblerone. Toppen af nydelse. Skulle vi ikke? Skulle vi? Skulle vi ikke? Skulle vi? Skulle vi? Skulle vi ikke? Ses på tirsdag til ugens gladeste tv-program Kamerakiks med Tore Trine Skægge hjemmevideoer og masser af præmier. Blandt andet en første præmie på 100.000 kroner. Værtinden og værten i Kamerakiks på tirsdag kl. 20.00.